1, 2, 3, let's go! Vi er i gang med at pusse udstyr, inden vi får det pakket. Så støvler, sadel, hovedtøj. Og så skal vi pakke. Og det er torsdag i dag. Nej, det er torsdag. Det er Tuesday. I morgen er der familiarization, så tager vi hestene hjem og sover, og så starter vi lørdag, og så skal de sove til søndag. Så det er the day before it begins. Ved du hvad vi skulle have haft? Var der ikke sådan en trim? It was the night before Christmas. Nå jo, hvor folk de ligger i tøjet. Ej, det kunne vi okay godt lave. Ej, ved du hvad, Jan? Nej. Jeg skulle have haft de der mikrofoner. Har du ikke set dem? Nå, sådan nogle. Har du allerede pudset det? Ja. Okay, må jeg, det er fordi jeg selv har tænkt, at den her, den er ret whack. Når man den har det ud og... Okay, det er fint nok, det tror jeg er fint. Den er bare sådan, som om man lige om lidt knækker dem-agtig. Så er det godt. Jeg gav en lidt kær. Godt. Vi får pudset færdigt, og så går vi i gang med at pakke lidt. Okay, mig og Sofia, vi har lavet sjove sager til Instagram. Så ja, jeg håber, I har nok set det her før, den her video. 'Twas the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. I dag er det fredag, og vi er på vej hjem fra universitetet. Vi har begge to haft undervisning. Vi skal ride familiarization i dag, og så tager vi sådan hjem, vi kan køre ned med skabet. Så vi skal bare lige hurtigt ned og teste springbanen af. Vi tager bare lige en lille ridtur rundt, og så smutter vi hjem igen. Så der skal vi spise fælles aftensmad, ja. I kommer bare med. Så er jeg på vej ud for at hente Aria. Jeg skal have hende gjort pæn og ren. Jeg tænker bare, at hun får vasket halen, fordi at det er lidt for koldt til at få vasket kroppen, så det må blive noget pletfjerneri og så en masse showshine, eller hvad vi nu lige har. Men halen den skal nok lige vaskes et par gange, og så bliver hun lige sådan klippet til, og så for at hun ser cute og god ud. Store vaskedag i gang. Jeg har lige fået klippet hendes skæg til, og hendes ben. Det var flot. Og nu er jeg i gang med projekt hvid hale. Det går ikke så godt. Det blev nogenlunde hvid. Det der spot, det er sådan stadigvæk vådt, og det er et af de mørke, så jeg håber, at det tør lidt videre. Ellers så føler jeg det okay. Hun har generelt meget mørk hale, så this is the best. Så er Nugget ready. Ikke også pretty girl? Hvorfor står du så flot? Du ser helt ren ud. Og Duty er også ready. Nugget, ikke mere. Nugget, nej. Så er vi kommet i ridetøjet. Og så er vi klar til, at vi skal ud til familiarization. Yes. Og jeg har lige hentet mit nye underlag, jeg har købt, jeg har skrevet med i weekenden. Very exciting. Nej, de ser søde ud. Så vi er lige kommet hjem fra familiarization, og
og nu vil jeg pakke stævnskabet med vores sadler og sådan noget, og så vil vi køre ned med stævnskabet og halv og whatever vi nu skal med. Så det er klar til i morgen, og så skal vi have pizza. Og Jan var inde i værkstedet og fandt noget og bare så nu sætter vi lige det her på, og så burde det gerne på tattet og... Giver du en lille update? Yes, så har vi lige fået sat stævneskab på plads og lidt hø og boksgardin på. Ja. Yes, og så nu vil vi gå op til noget fællesspisning, hvor vi skal have noget pizza. Godt. Så skal vi hjem, og så skal vi have nappet dyrene. Se hvor hyggeligt det er at være til happening med stævn. Nå, de sidder der. De gider ikke være sammen med. Vi er lige kommet hjem til vores egne heste og har nattet dem. Og de sov her i nat. Vi skal tidligere op i morgen tidligt og have de 2 tosselinker. Wow. De 2 der med til ned for at ridcenter i morgen. Så vi står op klokken 6 i morgen. Ja. Og så vil vi smutte afsted. Ja, så vi ses klokken 6 i morgen. Godnat, panierne! Godmorgen, så er det endelig lørdag. Og jeg har lige været ude og morgenfodre vores søde dyr lidt. Klokken er 6, og de har lige fået deres morgenfoder. Hej, Daddy. Og det er godt med lidt morgenmad. Og snipse. Og så spiser nugget. Og Dutti. Hej, Dutti. Og Bumse. Hej, Bumse. Ankommet, og hestene de har fundet deres bokse og står og spiser. Og lige nu er vi i gang med at strile. Mathilde hun striler Aya, og Ruby hun er ved at blive gjort klar. Hun skal ride om en time. Første gang. Det er sådan en opvarmningsklasse, som Aya ikke skal ride. Så det bliver spændende. Aya kommer med. Pretty girl. Ej, præcis sådan en video har vi jo. Hvor jeg var sådan her.
gik godt. Fejlfri, og vi lavede lidt omspringning. Jeg tror, hun har fået en 4-plads. Woohoo! Så klart. På fjerdepladsen har vi Sofia Tørte Wilhelmsen, og Sofia, vi er lige ved at komme skaffen på plads til dig. Det er godt. Stort tillykke til dig også. Og vi vil meget gerne have ud på en æresrunde. Høje runde, kort galop. Ikke løb, mor. Og der må være en lappes, mine damer og herrer. Ja. Nugget. Og den næste klasse, vi skal i gang med, det er... Ja, du er dygtig, Dudi. Der var en gave for 50 kroner, det her. Ja, prøv at mange penge. Ja. Vink. Ja. Vi sidder lige og ser lidt dressur. Vi har reddet vores DM-klasser. Det gik, som det gik. Jeg har lige shoppet lidt elektrolytter og sådan lidt. Og så lige om lidt, der skal vi ind og hjælpe med at pynte op og sådan noget, inden der er festaften i aften. Mathilde, what has just happened? Vi har lige gjort klar til festaften, så vi har dækket bord op og pyntet hele... Ja, I får det se. Og nu har vi lige været hjemme og klædt om og i bad. Sygt rart. Og så skal vi ned og tjekke folk ind til festaften, mig og Sofia. Og lige gå en tur med hesten. So this is the look of the night.
We did that. Osten og... Let's go, girl. Ja, jeg stiller mig. Ja. Så skal de have natmash. Skal vi lige give et lille vennersmil til Dudi? Hej Frederik. Han må sætte det. Og vent lige, en gang til. Ja! Det er Dudi. Og godnat, Mads. Godnat, Hey. Det var fejl ned, fint. Mathilde, godnatfejre. Og Aja for godnat, Mads. Færdig nattet. Day 1 over. Og vi skal have det her med hjem, så det bliver stung. Og så skal vi tilbage igen i morgen kl. 6:30. Så see you. What's up? Hvor siger don't? Don't touch me. Are we ready now, kid? Det er okay. Vi får klassen også kontrolleret af Sune Langkær og... Så hun brummer lidt efter hende. Dygtig. Ruby. Hvordan gik det, Mathilde? Third place. Ej, hun var excited to say the least. Hun havde en fest. Hun sagde, endelig rydder min rytter ikke forkert, så nu kan jeg gøre det ordentligt. Desværre fik vi lige et stop, fordi at der var nogle meget hvide vinger med solen direkte på sig. Det var lidt vildt. Ja. Men så var vi bare hurtigt bagefter, og så fik vi en hurtig fejltid. Eller en hurtig tid med fejl. Ja. Ja. Og nu skrider vi af. Ja. Og så har vi lige en god lang pause, inden vi skal ride DM.
jagt på, som aldrig har været med til. Ja, rolig, Ruby. Det er bare mig. Har du set dig? No, opgave is for big. Let's go! Vi er på vej til anden afdeling af DM-klassen. De skal springe 85. Det er spændende. På dig selv, Mathilde. Ruby, hun har kommet på andenpladsen igen i dag, og det betyder, at hun kommer nummer 2 i DM seniorspring. Nummer 2! Ja, du er nummer 2, Doris! Ja! Kan vi smile? Ja, godt! God. Men vi er kun 4 i klassen, det betyder, at der bliver kun udgivet sølv. Nej, undskyld, der bliver kun udgivet guld. Så vi får desværre ikke nogen sølvmedalje eller sølvpokal, men sådan, hun er nummer 2 ud af 4. Så hun har nok fået en anden plads i sin DM seniorspring. Vi får bare ikke nogen placering for det. Ja, men du gjorde det. Du blev nummer 2, Doris. Ja, hvor så dygtig. Så dygtig. Yeah. Hvad laver vi? Lige nu er vi til præmieræk. Vi skal se alle de andre fine rytter, der har vundet. Og så sidder vi her og kigger. Gæstene står deroppe. Skal jeg klare op? Og så er mig og Sofia der. Ja. Jeg er sur, og Sofia hun har vundet springning. Ja. Grunden til, at der ikke er nogen af os, der er der nu, det er fordi, at vi ville kun ind, hvis vi kunne være der på samme tid. Ja, præcis. Ellers hvis vores heste ikke går i. Det er synd, at vi kunne være der sammen. Ja.
Så det er faktisk min vilje. Ja, og af den grund har jeg givet op begge dage. Og jeg vandt ikke, så det var derfor. Ja. Vi er på vej hjem. Eller, vi er på vej på Læsne. Ja. Og snipsas! Ja, din mor kommer nu. Ja,